Jeg hedder Baningua, og jeg kommer fra Desilo, og jeg læser til maskiningeniør her i Aarhus. Jeg hedder Bilou Frederiksen Lund. Jeg kommer fra Nuuk og læser psykologi på 3. semester. Jeg tror, vi var det år fra folkeskolen, som startede på gymnasiet, hvor vi var flest. Så der var et stort sammenhold mellem os. Men jeg fik også de bedste venner, jeg nu har på gymnasiet. Det var meget nemmere, fordi man havde familien, man lige kunne regne med. Jeg besluttede mig for at tage ned til Danmark, da jeg fandt ud af, at jeg ville læse medicin. Fordi man kan ikke tage den uddannelse på Grønland. Jeg vil gerne studere psykologi. Og det kan man kun her i Danmark, ikke derhjemme i Grønland. Så derfor måtte vi flytte hertil. Min lille datter hedder Gigo Dana. Hun var et år, da vi flyttede. At komme til et fremmed land, nærmest fremmed land, med en lille pige, det var skræmmende, fordi man også har et ansvar som mor. Ingeniørstudiet ligger nede på Navitas, som er en ret ny bygning. Jeg er nede på Navitas hver dag, fordi vi har undervisning. Jeg har tit timer fra 8 til 16. Jeg står tidligt op, spiser noget morgenmad, cykler ned på skolen. Ja, og så hjem, køb ind, lave mad. Og så er det jo meningen, at man skal lave lektier, når man kommer hjem. Men nogle gange så er jeg for træt til at gøre det. Vi vågner op, og så laver jeg morgenmad og gør hende klar til at tage ud. Og når vi tager ud, så tager vi bussen og tager ind til vuggestuen, og så afleverer jeg hende. Og så tager jeg ud og læser, enten i dag 1 eller universitetet eller derhjemme. Og så, når jeg har læst, så henter jeg hende. Nogle gange så tager vi ind til dag 1, hvor der er en legeplads. Så tager vi en hyggelig tur derhen og leger. Og så tager vi tilbage hjem til os. Og jeg laver aftensmad. Og vi hygger os lidt, før hun går i seng. Det at komme til Danmark, det kan være lidt personligt udfordrende. Fordi jeg taler flydende dansk. Og jeg troede, at jeg ville have det nemt ved at få nye danske venner. Men jeg synes faktisk, det har været lidt svært, fordi humoren og bare den måde, man er på, den er meget anderledes hernede. At komme i gang på studiet, det var jo også svært. Fordi man tænker grønlandsk, men læser dansk og engelsk. Og hvis man nu læser engelsk, så skal man jo oversætte fra engelsk til dansk. Og så dermed også til grønlandsk, for at forstå det hele. Første gang, jeg skulle cykle fra det grønlandske hus, jeg havde ikke fået cykel endnu. Så jeg lånte en cykel, der var for stor til mig. Og jeg var ikke vant til at cykle på det tidspunkt. Så på vejen ind mod byen, så væltede jeg selvfølgelig. På medicinstudiet, der havde jeg ikke noget overblik over pensum og hvornår eksamen var. Og det er jo sådan noget fjollet noget, ikke at have overblik over. Så da jeg startede på ingeniørstudiet, der var jeg besluttet på, at jeg skulle have styr på det fra starten. Hvornår starter eksamenstiden, og hvor meget er det, jeg skal lære for at klare mig godt til eksamenerne. Den første halve år, der var der slet ikke noget struktur i vores dagligdag. Det var meget svært at skulle sige til mig selv, at nu skal jeg studere. Og have nogle bestemte rammer for, hvornår man studerer, og hvornår man så har tid til sit barn. Det grønlandske hus har hjulpet mig først og fremmest for at tilbyde kollegeværelser, hvor man kommer i en kultur, man kender, i stedet for at blive smidt ud i Danmark nærmest. Så det har hjulpet rigtig meget at møde andre grønlændere, som lige er startet. Men jeg har også brugt det grønlandske hus meget hos studievejlederen, Anna Clausen. Både med det faglige, også det personlige.
Hvis man vil starte her på universitetet i Aarhus Universitet, så skal man bare tage det hele roligt og være imødekommende. Snakke med folk og være åben. Ja, man skal også være god til at planlægge. For jeg var nemlig ikke så struktureret, da jeg startede. Så man skal have en plan for det næste dag. Ellers så går det ikke. Mit vigtigste råd til, når man kommer fra Grønland og skal til at studere hernede, det er at finde nogle venner. Uanset om det er andre grønlændere, eller om det er nogen fra studiet. Men det er simpelthen så vigtigt at få nogle venner at kunne snakke med. Også bare venner til at lave lektier med, fordi det hjælper rigtig mange meget at have nogen at kunne læse op til eksamen sammen med. Så det synes jeg helt klart, at man skal gøre.